Can we have the breakfast in the pool? Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. Det her det bliver simpelthen den sidste Afrika vlog, og jeg ved godt, der har været lidt sådan langt imellem dem. Men inden I kommer til at se vloggen her, så er der faktisk noget, jeg vil snakke om, og det er nemlig et spil, som man kan downloade på mobilen. Den her video er altså sponsoreret og betalt af Matchmasters. Jeg er faktisk ikke normalt den største sådan gamer type. Jeg har faktisk kun det her spil her på mobil, så jeg er virkelig ikke den største gamer. Men så prøvede jeg at downloade det her Matchmasters, og jeg synes faktisk, at det er mega sjovt. Grunden til, at jeg synes, det er så sjovt, det er, fordi man også kan spille mod andre. Jeg har altså spillet det en del gange med min kæreste, og han er også blevet obsessed med spillet. Altså, han spiller det tøs hver dag. Jeg synes, det er et genialt spil, især fordi jeg rejser tit, og så er der altid en masse ventetid i lufthavnen. Men spillet ser altså sådan her ud. Jeg tænker også lige at prøve at spille det, så I ligesom har en idé, hvordan det ligesom er. Og I skal næsten lige se min avatar. Man kan vælge en avatar derinde, og min er en kanin. Og så hedder jeg Jus heroppe. Det fede ved det her spil er altså også, at du også bare kan spille mod fremmede mennesker. Så du behøver ikke at være en veninde eller et eller andet, der sidder i lokalet med dig, men du kan også spille med alle mulige andre. Men ja, så gælder det egentlig bare for 3 på stribe, og hvis man får 4 på stribe, så får man flere point. Hvis du tænker, at det kunne være noget for dig, så kan du i hvert fald downloade spillet via mit link nede i beskrivelsesboksen eller med min QR-kode lige her. Så får du også en eksklusiv pinata pakke med coins, hvor du så kan få fede boosters, du kan få outfits, du kan få stickers. Kan du også få lucky spins. Og det fede er i den her pakke her, du kan få, det er, at du får de her fede boosters og sådan noget. Så kan du bruge de her boosters i dit spil, hvor du får flere point. Det skal lige siges, at Matchmasters har over 10 millioner spillere over hele verden, så det er sindssygt mange. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal begynde med min Afrika-vlog, og så håber jeg bare, at vi nyder den. Okay, nu er vi kommet til det her nye hotel, der hedder Mr. Kahawa. Kahawi, et eller andet. Nu skal vi til at se vores værelse. Lige fortæl, hvor dårligt jeg har det i dag. Ja, der er en, der ikke har det specielt godt, så vi måtte have en brækpose med i taxaen herhen. Fik lidt for mange drinks i går, ikke? Hun har lige ligget og sovet på sådan en seng herover, fordi hun har det så elendigt. Okay. Jeg har så ondt af dem, at de skal bære på mig til lige at overveje. Det er sådan nogle tunge kufferter, vi har ved at gøre. Okay. Ej, prøv at se badeværelset. Ej, overvej den her. Ej, hvor er det flot. Wow. Se en udsigt. Ej, vi har en anden sal også. Wow. Oh my god. Det er sådan en honeymoon suite. Nede og få lidt... Ej, jeg glemte sgu da at filme det. Det var så hyggeligt. Du må sætte et billede ind. Ja, jeg sætte et billede ind af. Vi var nede og få noget frokost, noget toast. Det var lige, hvad jeg havde lyst til efter sådan noget tømmermændsdag, jeg har haft i dag. Jeg har fået det bedre. Kan man mærke det? Du har fået det så meget bedre. Jeg har fået det meget bedre. Det er så dejligt. Så vi har taget bikini på, og nu skal vi egentlig bare ned på stranden og sole. Vi har slet ikke solet i dag eller i går nærmest, så det skal vi lige... Jeg føler allerede, at jeg er blevet bleg igen. Det går simpelthen ikke. Hvad snakker? Og kun siger rød. Men du er allerede på vej ud, kan jeg se, så smutter ned for sammen nu. Ej, det ser lækkert ud. Så har vi lige fået mad på værelset, og det er simpelthen så vibet. Så er der sådan restauranter hernede, og det er så hyggeligt, fordi der er musik, og det er bare så god stemning. Vi har bestilt noget pasta igen. Prøv lige at se. Det er simpelthen top security. Så skal vi ned om morgenmad med Mr. Kahawa. If you're not barefoot, then you're overdressed. Så vi er totalt overdressed. Smid skoene. Smid skoene. Sådan. Wow, hva'? Hvad er klokken overhovedet? Klokken er 8. Ej, se hvor hyggeligt det er her, hva'? Det er de første vågne. Hvad? Jeg ved ikke, jeg forstår ikke, hvad der sker. Det gør jeg heller ikke, fordi det er sådan et sted, man arbejder, så hvorfor? Ja. Se hvor pænt det er. Det her, det er vores poolområde.
morning. Good morning. Der sker noget forskelligt pandekager. Der er noget pandekager. Chapati. Chapati. Is that chocolate cake? Chapati. That's bready. It's bready. Muslin. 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 Hvad tror vi lige, vi har her? Ligner noget sådan noget, et eller andet salat, tunsalat, æggesalat. Kyvetallerkener. Jeg skal have et blå. Så putter vi frost på dem her. Hvad er det her? Det er sådan noget peanut butter. Jeg kan lige se, at jeg taber det. Ja. Vi skal sidde her. Det er fandme hyggeligt. Avocado toast. Thank you. Lækkert. Vi er simpelthen kommet ud til den her hemmelige strand. Og det er simpelthen så flot her. Det ligner party. Og I kan nok godt se det her i baggrunden. Det er så flot. Altså, det er helt vildt. Og der er lidt picnic. Ej, det er så hyggeligt. Så sidder her og har lavet frugt, altså picnic, og det er bare totalt hyggelig vibe. Og der er en sød lille hund. Au, hvad trådte jeg lige på der? Nå, jeg ved det. Jeg vil ikke hjem igen. Lydet er så skønt. Okay, så vi er kommet ud til sådan en flot grotte, og det er sindssygt. Vi er kommet til et nyt hotel. Så kan vi lige sidde og vaske hænderne. Så får vi lige... Det er iskoldt. Hvad sker der? Men det er jo også rart. Ej, Så får vi en lille drink. Thank you. First time. Okay, wow, så flot her. Jeg elsker, at hun selv bærer min håndtaske. Ej, no. Hun bærer Sofies håndtaske. Pussy. Hun er så sød. Wow. Vi er på vej til... Vi er på vej til solnedgang. Vi er på vej til solnedgangen. Vi bor i en ny villa her, jeg tror, I har set. Vi har faktisk vores egen lille have og lille sol herude. Jumbo! Det er så Jumbo. Flot her. Jumbo. Det er helt vildt. Jumbo, hvor du i sommer? Wagen. Wagen. Vi har fået drinks på båden. Vi er ved at arrangere picnic her. Vores båd sejler væk, vi kommer ikke hjem igen. Bare for råd til. Så han nemlig. I dag er det en ny dag, og vi skal ud og svømme med delfiner. Det glæder vi os bare super meget til. Vi gør os klar her. Vi vender på svømmefødder. Så skal vi prøve sådan her. Okay, så vi er kommet til et nyt hotel. Vi glæder os. Vi er lige blevet sat af her. Hey, this is the key, your key of the room. Og det her, det er restauranten. Jeg ved ikke, om vi skal dyppe vores fødder. Tror jeg. Nu gør vi det. Vi er simpelthen på vej hen til nyt hotel. Godmorgen, solstrål! Bruger du min børste? Ja, selvfølgelig. Jeg kan ikke finde min egen. Jeg tager sit hårlestik lige om lidt. Nej, hun har taget alle mine hårlestikker. Og hun mister dem. Nej, det er mit. Ja, men det er mit nu. Nå, det er det simpelthen. Og vi har et, breakfast menu her, som vi lige skal se, hvad vi skal have. Vi ved faktisk allerede lidt, hvad vi skal have. Der er også sådan en full breakfast. Nu skal vi ringe. Hey, it's Sophie. Hvad skal vi have? De hedder, gider ikke at snakke med os. De gider ikke, nej. Vi ringede til dem 5 gange i år. Nu er de fucking stået op der nede i Villa 2. Det værste marvet. 136. Hello? Hi, I'm good. How are you? Can we have some breakfast to Villa 2? Du kunne ikke lige fiske i går. Jamen, laks. Endelig rør med at røre noget af det. Laks. Oh god, jeg skulle da have den. Jamen, vi kan få noget laks. Huh? Can we have the breakfast in the pool? Yes? Okay?
Just one plate is fine. Some fruit and maybe also some bread and something to drink. Mm. Do you have some juice? And what? A biscuit. Okay, we'll take a biscuit. Fuck, det var godt, hva? Hvad fanden er det der biscuit? Det ved jeg ikke. Hvorfor sagde du bare sådan mixed juice? Fordi vi kunne få vandmelon eller biscuit. Og så var jeg sådan, så prøver vi noget nyt. Vi venter på vores mormad kommer. I kan lige se udenfor. Vi har pool, nogle liggestole. Og et lille bord her, en lille plante, og så har vi bare vandet, og en trappe lige ud til vandet. Altså, det er jo for sygt jo. Så man kan bare gå ned. Bum, bum. Og der er kun været 5 af de her villaer. Det er lidt ligesom Maldiverne. Vi får lidt samme vej i hvert fald. Og så skal vi have vores mormad her. Poolen, det bliver så pænt. Det her, det er jo for sygt. De eneste 2 dage. I tre uger, så ser vejret sådan her ud, og vi har betalt dyre domme for det her hotel. Ej, og vi skulle have mormor poolen. Vi har fået en bakke til poolen, ja. Og sådan blomster alt muligt. Hvor er det typisk kø. Prøv lige at se vejret, det er jo lort. Vi har lige fået en rengøringsmand, han er lige ordne. Sengen er blevet ordnet. Mig og Sofie, vi er gode til at rode nemlig, så det ser ikke så pænt ud lige nu. Det, jeg ved ikke, hvad jeg siger, det er til at grave. De eneste 2 dage, og så regner det. Nu kommer mormaden, tror vi. Wow, so beautiful. Oh my god. Okay, nu ved jeg, hvad jeg har sagt ja til med den der juice. Det var den, vi fik som velkomstdrink i går. Nej. Ej, seriøst. Og det er lige stoppet med at regne. Det er perfekt timing. Det er det sygeste, jeg nogensinde har prøvet. Altså sådan, det er så vildt. Fuck, og det ser jo for sygt lækkert. Det ser så vanvittigt lækkert ud. For vildt ud. Fuldstændig. Wow, så får vi drinks. Vandmelon med margarita. Ej, vel. Wow. Wow, so nice. Det er ret sjovt, fordi vi bedte om sådan blomster til vores karbad, så vi kunne få nogle flotte billeder. Så er det kommet med den her buket her, og så er Sofie bare lagt det. Ej, det er jo så flot. Kan man overhovedet se solnedgangen herfra? Ja, det kan. Og ellers så har vi egentlig bare fået spist lidt frokost, og vi fik lidt forskelligt. Det ser bare overhovedet ikke pænt ud nu. Men vi fik lidt feta, noget brød, noget samosa. Så lækkert. Nu hygger vi egentlig bare. Wow! Jeg elsker mit liv! Fuck, den var god! Den var god! Det er sindssygt! Ej, hvor ser det godt ud. Så vi fik det her menukort at vælge imellem. Og alt det her, vi spiser, er inkluderet i vores ophold. Fordi vi har betalt ret mange penge, ikke så? Det her, det var ligesom det, vi kunne vælge imellem. Er det sådan art, at de sådan har... Det ser for sygt ud. Vi får så fin middag og sidder bare i... Jeg ved ikke, hvad skal vi prøve? Ja. Ej, det var stress! Okay. Wow. Jeg står ude foran vores værelse, og jeg tænker lige at vise jer, hvordan værelset ser ud. Jeg skal se omgivelserne her. Så det er bare sådan her ud udenfor. Der er kun sådan 5 af de her villaer. Men jeg tænker bare, at vi skal gå ind, og så kan I se, hvor flot det er. Nu har vi så lige sovet her nogle dage, så derfor ruder det lidt. Og det har set pænere ud, men jeg håber, I kan fornemme det. Der er en seng her, og så har vi nogle skabe, hvor der også er et lille køleskab og lidt forskelligt. Der er et spejl her, lidt sofa, bord og lidt forskelligt. Der er et hjørne herovre, hvor der er sådan en make-up
spejl, eller hvad man vil bruge det til. Og vi har det flotteste badekar med udsigt ud til vandet. Og vi fik i går sådan nogle blomster her, som vi puttede i. Det var så lækkert. Og så har vi også noget her skrub, og der er alle mulige sådan cremer og forskellige ting herover. Så har vi vask her, og om bagved så har vi så et bad, hvor man også kan stå her og kigge ud på vandet. Så håber man bare ikke lige, der kommer nogen forbi. Så har vi toilet herinde. Så sådan en dør her. Og det flotteste af det hele udenfor, hvor vi har spist mormad her. Så det er sådan lidt klamt. Fik en masse lækkert pandekager og lidt forskelligt. Så har vi nogle liggestole og vores egen pool. Vi har faktisk ikke brugt den særlig meget. Den er i hvert fald super lækker her. Så har vi en trappe direkte ned til vandet. Og det er seriøst så lækkert hver i dag. Altså det er helt vildt. Og så kan man lige bare hoppe i. Så kan man se de andre villaer herovre. Hvis I tænker, at det kunne være et sjovt spil, så kan I i hvert fald gå ned mit link og prøve at downloade det. Matchmasters. Play now.